Hallo YouTube, og velkommen til den 28. episode af Hardcore Minecraft. Det er mig, der er Magnus, og ja, velkommen. I den sidste episode, der var vi i gang med at bygge det sidste på vores hus. Vi fik lavet gulvet og noget af alt glasset færdigt. Og her offcam, så skulle vi lige hente noget ekstra træ. Fordi det kommer vi til at mangle, når vi skal lægge det andet lag på huset. Men så det er rigtig lang tid siden, jeg har optaget noget. Det kan man bare ikke følge på YouTube. Så jeg er lidt bagud. Men jeg tænker også, at vi snart skal ordne det hul, der er derovre. Det hul der. Og snart skal jeg i gang inde i vores, hus med at bygge lidt op. Og som I kan høre, ja, I kan høre noget. Jeg har endelig fået indstillet Bandcam, så den skal optage to ting ad gangen. Så den kan høre, når jeg går rundt i Minecraft her. Jeg har selvfølgelig bare skruet lidt ned for lyden, så det ikke overdøver mig, så I ikke kan høre mig. Men det vil jeg lige ligge og ændre lidt i her. Der er ikke nogen, der har taget den på Skype, det var lidt irriterende. Men ellers ville jeg lige have prøvet at sådan hurtigt optage og se, om den så også optager Skype imens. Det kunne nemlig være rigtig fedt, fordi så skal jeg tænke, så kommer der meget gameplay og let's plays. Måske stopper den her et minut før eller et minut for sent, fordi jeg fik ikke helt tiden med, men det går nok. Og jeg vil sige, dem som der subscriber Mads Fertigs kanal, bare bliv ved med det. Han lægger bare ikke flere videoer op lige nu. Bandicam, da han optaget på sin computer, han har en rigtig swag, den er virkelig syg, en bærbar. Da han optaget, så siger han, at den ødelægger hans spil, den får det til at fuck op. Og det er jo ikke særlig sjovt at så, optage. Nå, dit spil ikke kan trække det, kan man sige. Men jeg ved ikke, måske kan det godt trække det, men det fuckede bare hans spil op. Det var selvfølgelig irriterende. Men jeg synes, bliv ved med at subscribe. Det bliver han rigtig glad for. Og selvfølgelig subscribe og like ind på min YouTube-kanal her. Det hjælper mig og min kanal rigtig meget. Og som I kan se, jeg er level 30 nu, så vi skal i fuld gang med at få bygget den her etage færdig, og så lave et enchanting table. Det mangler vi. Jeg ved hvor vi bygger vores enchanting table. Jeg har altid sådan en smart lille idé, kan man sige. Vi bygger det over på den der halvdel, derovre, hvor det gamle hus er. Så laver vi så et lille bitte hus, hvor der kun lige er plads til et enchanting table. Det synes jeg, det er hyggeligt at se på. Sådan, så sætter vi lige det her glas i, så vi ikke får besøg af noget. Og I kan se, at jeg laver sådan nogle kæmpe stalkervinduer her. Jeg kalder dem stalkervinduer. Jeg synes, de er så pæne og store og flotte. Jeg kan ikke sige meget andet. Det er derfor, jeg bygger dem. Du kan næsten kigge helt op i himlen jo. I forhold til, at du har sådan en lille revne, du kan jo næsten ikke se noget andet. Det synes jeg ikke om. Jeg har lavet rigtig mange hus, men lige der, hvor du kun har to at kigge ud af. Men nu er jeg gået over til kæmpe store vinduer. Og vi skal også snart i gang med en farm. Nå, vi kan i hvert fald lige sætte de her to på plads. Sådan der. Haps. Tak. Hvad var det for en lyd? Weird. Jeg sætter lige de her to på plads. Ja, kom. Vi skal ikke gå græs nu. Så, kan I finde ud af at gå ind den der? Ja da. Vi skal også snart have breedet vores, køer igen. Så. Jeg tror sgu vores defense virker. Jeg kan lige hurtigt op og tjekke.
Hvad så, hvad? Er du lidt noob? Ja, er det det, du er, hvad? Kæft, det virker, som det skal, det her. Det er jo dejligt, jo. Det er så lige et problem ved det, at så bliver det ved med alarm. I stedet for, at de bare kommer ind og slagter dem. Og så du slagter dem. Det bliver bare ved med alarm. Hej! Han er op for satan. Dø! Hvorfor fanden er du kommet så langt her, mand? Dø! Yay! Ah! Au! Blackspack! Nej! Du må ikke... Tak. Kan jeg ikke lide små ting, der fapper? Det er bare nej. Det er nej. Bare stop det. Men... hvis I rigtig gerne vil subscribe Mads' kanal, så ligger der selvfølgelig et link i beskrivelsen. Og der ligger også et link til mit texturepack, som jeg spiller med. Det er rigtig pæne. Spax. Pure. BD. Craft. Scrack. rigtig fedt. Og jeg vil lige lave en lille info om, at jeg forhåbentlig snart skal til MPF, eller Netparty Fyn. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at optage særlig meget, og jeg tror ikke engang, jeg kommer til at optage det. Men jeg vil bare lige nævne det, så hvis der er sådan en weekend i en af månederne her, hvor der ikke kommer nogen videoer op, så er det på grund af, at jeg er til MPF. Ellers ligger jeg lige 4 ud dagen før, eller 4 ud, når jeg kommer hjem. Det kunne også. Det ved jeg ikke. Nå. Jeg tænker, at vi brækker det her gamle hus ned lige om lidt. Sætter lige nogle chests ind i det andet. Så går vi ellers bare fuldstændig amok. Åh, der var noget træ der. Godt. Der var lige en masse chests. Det har vi nemlig brug for. Så kan I se mit... Hvad hedder det? Kistesystem også. Bum. Vi laver det. Sådan her. Hvis vi kan få det til, hvis alle testene, de kan stå i en række, så kunne det være fedt, ellers skulle vi bare sætte dem om på hinanden jo. Lige til at starte med, så laver jeg bare en hel masse testes. Og jeg tror sgu, at jeg laver en del off-cam på grund af, jeg kun kan optage de 10 minutter jo. Men jeg tror, at jeg vil lave noget mere off-cam her. Jeg vil sortere alt det, jeg har indtil videre i mit inventory, og det ligger over i chestene derovre. Fordel det, og lave et pænt kistesystem. Lave skilte, og hvis jeg har leder nok, lave noget item frames også. Men jeg ved ikke, hvor langt tid den her episode den har varet. Så for en sikker skyld, så skynder jeg mig altså lige at stoppe den nu. Fordi jeg har mistet tiden. Men... Selvfølgelig, hvis I ikke subscriber, så subscribe, og like, og comment, og del, og lav den til favorit, og hvis I kunne høre et klik, så var det bare lige mit, hvad hedder det, akvarium, der slukkede. Men jeg vil bare sige, gør det, og hygge jer, pas på jer selv. Hej.